Du kan ikke vokse, hvis du kun spiller golf hver dag og synes, at nu går det meget godt. Og det er måske det, der oven med nogle gange har i dansk erhvervsliv. Nu er det gået meget godt, nu har vi arbejdet 15 år for det her koncept, og nu er det på tide at høste frugterne. Jeg er medstifter og CEO i Steak & Sushi, som i sin tid blev stiftet for 22 år siden. I dag er vi 1100 mennesker fra ca. 50 forskellige nationaliteter. Vi har hele tiden haft nogle ønsker om at få vores koncept til at vokse i udlandet. Men vi vidste også, at risikoprofilen for at gå til udlandet, og måske vores egen begrænsning i at have en virksomhed, der voksede så ganske, ganske fornuftigt i år, var også kompenseret på vores egen erfaring. Så kombinationen om at få noget forretningserfaring ind, finansiel styrke, gjorde, at vi gik i byen, som det hedder, for at få nogle gode nye partnere, der kunne hjælpe os på den rejse fremadrettet. Og der er alternativer til bankfinansiering. Og på det tidspunkt var der igennem de sidste 10 år, måske op for 15 år, hvor der kom de her kapitalfonde op at stå. Og vi fandt så en super god partner i MyInvest, som forstod vores forretningsplan. Vi har ligesom gjort det lidt vores speciale at investere i familievirksomheder, hvor verden nødvendigvis ikke er perfekt i forhold til governance-struktur og dokumentation osv. Men vi har ligesom lært at håndtere det. Først og fremmest kender vi jo alle sammen Steak & Sushi, og vi var en stor fan af selve konceptet her i Danmark. Det er jo ikke det samme som, at det også kunne være succesfuldt at tage til London, som er verdens mest competitive by, hvad angår restauranter. Og det synes vi var en fantastisk udfordring. Og vi lavede så en relativt grundig due diligence i London, hyrede konsulentfirmaer ind, og fandt hurtigt ud af, at der faktisk var et ganske pænt hul i markedet. Og rejsen nu her 3 år senere har jo absolut bekræftet det. Samtidig laver vi faktisk det samme ved at runde Tyskland, og nu skal vi jo så starte i Tyskland i slutningen af 2016. Vi prøver jo først og fremmest at forstå, hvad er det, den her virksomhed står for, hvad den gerne vil. Hvad er den rejse og den vision, som virksomhedens ejer i forvejen har. Det, der er vigtigt, det er jo, at når man har indledt samarbejde, så er det jo point of no return, og derfor skal man have kemien. Den er dødvigtig. Den er i min optik det er nok det vigtigste. Vi bruger god tid på at diskutere om, hvad er vores gensidige forventninger til hinanden, hvad bliver rollefordelingen på det. Det giver også ro på bagsmækken, at man ved, at man har nogle legekammerater, som har en styrke, og som er i form. Ikke? Hvordan man får succes, ja, det tror jeg ikke nogen enkel form på. Det tror man skal enormt meget held. Og så kræver nok, at man hele tiden forsøger at være fornyende og nytænkende. Og det kræver også, at man hele tiden skal være i stand til at forandre, før der er brug for at forandre.